Det er 3 måneder siden Christian Dankert blev forbrændt. Familien har endnu ikke set en udredning på forløbet fra hverken politiet eller kommunen. De har et ønske. At navn blev selv til ansvar, og først og fremmest at det her ikke får mulighed for at ske igen. Den aften, det gik galt, fik hun et opkald fra havnen. Jeg frygtede det værst. Jeg holdt for rødt og blev overholdt af 2 politibiler med fuld udrykning, og så kunne jeg høre ambulancer dernede. Og der vidste jeg bare, at det var min søn. Sådan tænkte Ulla Dankert, mens hun sad i bilen på vej ned til Sønderborg Havn. Hendes søn var blevet forbrændt i en ulykke. Jeg kan huske, at jeg filmede, og så kiggede jeg væk, og så var det, så kunne jeg bare mærke et eller andet varmt, eller det, så ramte det mig. Lørdag aften den 20. maj et skatearrangement på havnen. Her er Christians egen video taget få sekunder inden ulykken. En skater forsøger at få ild i ringen. Da han hælder tændvæske på, går det galt. Christian bliver ramt. Han var ved bevidsthed, og han blev rimelig hurtigt smertelindret. Jeg tror nok, det var saltvand. Og så sprøjtede de det bare på mig, det hjælp. Folk og reddere kom hurtigt til undsætning, og Christian blev fløjet til Rigshospitalet. Så jeg kunne se, at han trods alt var en gnist af nysgerrighed over ved med i helikopter. Så min guldklump har jeg startet. Christian fik 2. og 3. grads forbrændinger på 1/4 af kroppen. Selve brystkast er hårdt medtaget, og så er det begge lår. Han lå på Rigshospitalet i en måned, hvor lægerne behandlede ham. På en eller anden måde vil han desværre blive mærket for livet af det. Nu går han til genoptræning. Altså, vi har fået sådan en dragt med hjem fra Rigshospitalet derovre, som han skal gå rundt med 23 timer i døgn. En heldragt, der dækker under- og overkroppen samt et bind til den ene arm. Christian risikerer at skulle gå med dragten de næste 2 år. Min mor har en mere af dem, så skifter hun dem, og så vasker hun dem. Ulla Dankert er mere bekymret for de konsekvenser, ulykken får for hendes søn. Om han psykisk vil få navn men af det, alt det med alle de smerter, han har været udsat for. Ja, at folk, kammerater, de vil kigge, hver gang han skal have idræt. Redningshelikopteren var glad for at flyve med dig. Den unge mand, der hældte tændvæske på ringen, besøgte Christian på hospitalet. Familien Dankert ønsker bare at få afklaring på politiets efterforskning. Altså set i bagspejlet kan man jo sige, jamen der burde det jo have været nogle andre foranstaltninger der. Mule. Der er nogle ting, dem kan man bare ikke forudsige. Hvordan har du det nu, synes du? Jeg har det meget bedre.